Yes, så skal du bokse og sparke på de to små puder. Og det er meget simpelt, synes jeg, skal jeg sige. Venstre, venstre, højre, hook, lige, forreste, bagerste. Kan I se det? Den er simpel. Venstre, venstre, højre, hook, lige, forreste, bagerste. Det er lige præcis. Igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sådan. Så bytter vi sgu lige plads. Det er meget fedt at se fra flere sider. Sådan kommer her. Venstre, venstre, højre, hook, lige, forreste, bagerste. Det er vigtigt. Op med armene. Op med armene. Så kommer igen. Venstre, venstre, højre, hook, lige, forreste, bagerste. Og som I kan se, når jeg sparker her, så lander jeg ned foran mig selv, sådan så jeg kan følge op på den. Det er jo det, der er det ædle, og det er det, der er det fede ved kickboxing, det er, at man kan følge op på den. Man ligesom får et flow. Det er det, der er det fede ved det. Og igen. Venstre, venstre, højre, hook, lige, forreste, bagerste. Så går man sidste gang.